Det er sådan, at når man arbejder med udviklingsprojekter, og man skal lave en ansøgning, så skal der altid helst stå kvinder sådan for hver 15. linje, eller fem linjer, vi gør det. Og nu har jeg har arbejdet med nogle år og set både det heldige og det uheldige ved, at det er kvinder, der bliver fokuseret så meget på. Det værste var egentlig, at der er en del engelske og amerikanske organisationer, der gerne vil give køer, altså give cow, eller sådan, til, og det er specielt til kvinder. Og når så kvinderne får sådan en, og de har sådan cirka en halv hektar at dyrke på, så ender det med, at fokus bliver flyttet fuldstændig over på at dyrke foder til den ko der, fordi den skal producere mælk. Og ergo så glemmer man sådan set hele den anden del, der skal ud af det. Der er andre ting, kan man sige, alle andre elementer, der gør det. Vores fokus har været på at styrke familien. Og det har, vil jeg sige, der er kommet noget ting ud af, som vi slet ikke havde regnet med. En ting er faktisk, at nogen er begyndt at holde familieråd. Altså før, at manden, han var ikke rigtig med i gruppen. Det var kvinderne, der startede mange grupper. Men da det gik et stykke tid, at manden fandt ud af, at det gik godt, så begyndte han sådan at komme tilbage. Fordi han fandt ud af, at nu blev det tjent penge. Og den anden del, det var, da de først begyndte at gøre det på den måde, da manden begyndte at komme ind, og de begyndte at planlægge sammen. Fordi det var sådan en anden del af det også. Når nu de skulle komme, når nu den familie, der endelig fik besøg af de andre 25 mennesker, så skulle den alligevel stille det lidt an, ikke også? For det første, så skulle pladsen jo rundt omkring se lidt pænere ud, end den plejer at gøre. Ergo, så begyndte de at samle plastik op. Så der lå ikke plastik af flød længere, ikke også? Der blev fejret, der blev ryddet lidt op. Men det var jo også godt, at tingene så ordentligt ud. Og det betød pludselig, at jeg altid været sådan, at manden han lavede det arbejde, og konen lavede det arbejde, og børnene de skulle løbe efter brænde og så vand. Pludselig opstod der, at de kunne overtage hinandens arbejde. Så at da familienstrukturen den ændrede sig fuldstændig, nu lavede han ikke bare det ene, manden lavede ikke det ene, konen lavede ikke det andet. Og børnene blev en del af den proces. For det første, fordi de begyndte at udveksle viden, så blev der flyttet viden ind i landbruget. Og så blev børnene pludselig interesseret. Fordi det var lidt spændende. Førhen der var det jo bare gå ud og hak, eller gå ud og gøre det. Nu diskuterede man, hvad man skulle gøre. Så der kom egentlig for os at se altså utrolig meget ud af det. Og det, der sådan set også kom ud af det, var, at økonomien blev anderledes nu. Det er aldrig været mændene, der sidder på stort set hele indkomsten. Men pludselig begyndte kvinderne at dyrke for mange fødevarer. Det vil sige, det er mad, de normalt spiser. Og det er altså kvindens område. Så kunne hun gå ud og sælge det. Så havde hun pludselig penge også. Så det flyttede nogle balancer, og fordi at de havde flere penge, så kom børnene alt i skole, og så blev børnene også interesseret. Så vi fik altså nogle helt utrolige spændende ting. Lige en lille historie mere, det var, det kan ikke undgås i sådan nogle færdige områder, der bliver det druk. Og man fremstiller jo bare noget lokal øl eller lokal spiritus af sukkerrør eller bananer. Man kan jo lave det af alting, der er ikke noget problem. Og er man fattig, så kommer man lettere til at drikke. Sådan var det også i Danmark tidligere. Der er stadigvæk mange, der har det sådan. Men engang var det et større problem. Det var sådan. Vi fik faktisk refleksioner tilbage om, at det var gået ned nu. Simpelthen, det var gået ned. Og ved det, at der også var mad nok, så var volden også blevet mindre. Altså, det var ikke noget med, at manden han slog, når han kom hjem, der ikke var mad. Fordi nu var der mad. Så der kom egentlig temmelig mange ting ud af det. Her viser jeg bare, at de mødes på et landbrug derude, og her sidder de og diskuterer, hvad de nu skal foregå. For det der så er specielt ved det, der kører i Uganda, jeg ved ikke, om det kommer til at køre sådan andre steder, det er, at de besluttede, at de holder møde i 2-3 timer en gang om ugen, og så arbejder de sammen i 2-3 timer. Og det betød, at den flok her, når de var færdige med at muligvis, så skulle de have en orientering. Noget andet var også, at de har alle sammen oprettet en sparekasse. Så muligvis, så var de der også med penge, og så sagde kassereren derhen og sagde noteret. Og igen, det der med at oprette sparekasse, kommer ind på det lidt senere, det er virkelig et stort skridt for dem, fordi de har ingen tillid til hinanden.
Det var egentlig det, jeg snakkede om. Det der med, at der er ingen social kapital. Og den tillid, som man skal have til hinanden for at opbygge noget, man går ind i et fællesskab, og man opretter noget sammen, det var, jeg vil sige, det var det mest glædelige, da vi 10 måneder efter, vi havde haft den træning, kom derned og opdagede, at de alle sammen oprettede, stort set, jeg ved ikke med alle, men i hvert fald 80%, de havde fået oprettet deres egen sparke, som kørte i deres egen lille gruppe. Og de førte system med det. Og det er muligvis det, de gør nu her. Bagefter går de så ud og arbejder i fællesskab. Og der kan man så sige igen, hvad sker der så, når nogen har en lille bitte landbrug, og nogen har et stort landbrug? Ja, stort, stort. Altså det største, det er 2 hektar. Eller måske 1 hektar. Og det mindste, det er så de her en halv, kvart hektar. Det sker faktisk det, at de i begge tilfælde ikke havde nogen problemer i det, fordi dem, der havde det lille areal, de fik passet hele deres jord af fællesskab. Og dem, der havde det store areal, de fik kun passet en del af det. Så der var ikke nogen konflikter imellem de små og store. Egentlig noget, som jeg vil sige, forbavsede os. Det troede vi, der ville blive. Og så en anden fantastisk ting. Det var, nu har jeg 2 billeder af nogle jeg vil sige, ældre koner. Og de, der er ikke noget problem i Uganda, der kan blive gamle. Altså, jeg har mødt flere landmænd dernede, der ligger mellem 90 og 100 år, og stadigvæk passer deres bedrift. Egentlig kun fordi, der er så mange, der dør af malaria og andre kolera og andre sygdomme. Så derfor er gennemsnitsalderen lav, men de kan sagtens leve lige så langt, som vi andre kan. Og især hvis de får en ordentlig kost. Det hørte vi fra nogle af de kroner, jeg kan ikke huske, om det er hende her, men da hun begyndte at spise mere alsidigt, så begyndte hun pludselig at kunne arbejde igen. Hun var egentlig holdt op med at arbejde og satte sig. Som de siger dernede, når man bliver 60 år, så selv, eller 50 år, så sætter man sig ned, fordi så har man fået børnebørn, jo. Og så kan det ikke være passende, at man arbejder længe. Men de bliver pludselig interesseret, fordi nu foregik der jo noget på den måde. Og så en anden fordel, det er egentlig, at de var blevet trætte nu. Og kunne egentlig ikke rigtig fortsætte længere, kan man sige, heller ikke bruge hovedet. Det, der skete nu, det var faktisk, at de fik deres gamle viden opbygget i gruppen. Fordi de havde viden omkring planters værdi. Hvilken plante kan man bruge til det formål? Så de begyndte at lave cremer, som ikke gjorde før. De begyndte at lave sæbe, de begyndte at lave biopesticider. Altså alt det der, som ellers var egentlig glædet ud, fordi at man kan sige, at de gamle, de er ikke op... Jamen, man siger jo godt nok, at de er meget værdisatte, men på en eller anden måde er de ikke altid så værdisatte, når det kom til stykket. Så der kom en del af, vi har et andet billede af en her, hun står også med kruset i hånden her, så hun er klar til at sælge noget af det. Jeg vil sige, det er derfor, vi stadigvæk mangler meget, det er i det, der hedder planlægning. De har, selvom de skal planlægge, når de mødes ude omkring på de forskellige steder, så er det deres store problem, det er planlægning. Og her er der nogen, der så har håndtegnet en markplan. Og det er allerede begyndelsen til, at så begynder man at tænke på, hvad der skal ske anderledes, og man skal tænke lidt frem. Og det har de heller ikke været vant til, fordi de egentlig aldrig har haft mad nok, det har de så ikke rigtig længere nu. Men planlægning er et af de store problematikker. Opbevaring af såsæd, der er en masse insekter dernede, så hvis ikke man pakker det godt ind, så har man ingen såsæd til næste sæson. Der skal I huske at tænke på, at de har 2 sæsoner om året. De skal ikke gemme det helt over. De skal ikke gemme det mere end 3 måneder eller sådan noget. Men de har problemer med det. Men der vil jeg også sige, at der er sådan en anden dilemma. Der er en konkurrence imellem donorer. Og donorer elsker at give såsæd. Og det betyder jo, at utrolig mange af de grupper, vi arbejder med, jamen det får vi jo næste gang, siger de så. Fordi donorer vil så gerne komme ud og give specielt såsæd. Det er sådan en meget stor del af det. Så de er simpelthen været uværende med en, at skulle tænke over det, fordi når vi kom til næste sæson, så sagde de bare, vi har ikke noget, så kom der donorer, så gav de dem noget. Så altså det der samspil imellem donorer og så og udvikling, det er bestemt ikke lige heldigt. Her er så en fin kassebog, kan I se. Tidt var det børnene, der gjorde det, fordi de var kommet i skole, så de kunne gøre det. Ja, og det er indlysende. Vi prøver på at udvikle nogle systemer, hvor de også kan placere nogle tegninger og sådan noget. Men det er lidt svært. Det er altså lettere her, hvor man sådan kan bruge en regulær kassebog. Nu skal jeg til at se. Hvad er 15.06? Ja.
Jeg vil lige løbe igennem, hvad det egentlig er sket på grund af, man kan sige, den måde at arbejde på, at de er grupper af landmænd på en sted mellem 10 og 25 familier, der går sammen. De flytter sig fra hver gård til hver gård, hver gang de mødes. De arbejder praktisk sammen, og de arbejder også sammen om at have spare lånekasser og diskutere deres udvikling af det. Det vi har oplevet i det er sådan en 2-årig periode, jeg snakker om nu her. Jamen, det er en generel stigning i fødevareproduktionen. Og det er simpelthen, vi spørger mig efter, hvor er det årsagen til det? Vi får passet vores ting nu. Og det vil sige, så siger vi til dem, jamen, så arbejder I hårdere. Nej, det gør vi ikke, siger de så. Det sidste tror vi ikke på. Vi tror, de arbejder hårdere. Men muligvis er det, fordi de får det struktureret og planlægget. Og det kender vi andre jo godt, at det har meget, meget at sige. Vi kan se, at i næste igen, familien arbejder mere sammen. Og det vil sige, at der er mere mad. Det er altid sådan, i hvert fald i den del af Uganda, det er lidt specielt. Den sydlige del af Uganda, der er det sådan, at hvis der er lidt mad, så får manden først mad, så får konen, og så får børnene. I den nordlige del af Uganda, der får børnene først, og så konen og så manden. Det er mærkeligt, sådan en kultur, de er så forskellige. Og så kan man sige, at det er jo ikke sådan, at de får 20-25% mere pris for deres økologiske varer. Det gør de jo ikke. Så de har ikke noget med mere pris. Det er ikke certificeret økologisk landbrug, vi snakker om. Det kan godt være, at nogen af dem, der er dem, der har kaffe og kakao, der er nogen af dem, de er økologisk certificeret, og de får en lille mere pris. Men for alt det andet er det sådan set et spørgsmål om, hvad skal man sige, ressourcer, de ressourcer, der er til rådighed. Men egentlig også, i hvert fald i dem, vi har arbejdet sammen med, gerne også en holdning. Altså en holdning til, at de bryder sig altså ikke rigtigt om de der kemier. Og der skal man så også tænke på, at det kommer vi til at opleve nu her. Hvis vi fortsætter med at få sådan nogle regnskyld, som vi har fået de seneste år, så vil vi også få en meget større udvaskning, hvis den kommer lige i det øjeblik, hvor man giver sin kunstgødning. Og det er det, de har oplevet. Hvis de bruger kunstgødning, og der kommer en kæmpe regnskyld der, så er det væk. Så er det slet ikke. Deres tilpasning til klimaændringer, for det er jo sådan... Det ord, det går altså igen over hele verden. Det første spørgsmål, når man kommer ned, hvad er det største problem? Climate change. Der, men det er, altså, det er jo nok på en eller anden måde sådan en lidt undskyldning, ikke også? Fordi climate change kan man også gøre noget ved. Og det gør de så også, at de har meget... Altså træplantning er blevet virkelig en del af grupperne. I så, de lavede grøfter, de sikrede vandforsyningen den her i år. Jeg oplevede en gang i Kenya, det er så 10 år siden, da der var en El Nino. Og der så jeg nogle økologiske landbrug, der egentlig har arbejdet, altså ikke arbejdet efter det system, men det gravede de grøfter og sådan noget. Og deres jord, det lå der stadigvæk. Men naboens jord, det var bare væk. Så det virker altså også under ekstreme forhold, det man gør der. Men det er hårdt arbejde, vil jeg sige. Plantning af træer specielt, eller mange, der begyndte at plante frugttræer, som også, de har jo nogle fantastiske frugter, som vi jo alle sammen nyder godt af også. Og så det sidste, det er anvendelse af et lærkomfur. Og det kan I jo se deroppe til venstre der. Der er ikke så mange af jer, der kan huske det, men altså, da jeg var barn, der havde min mor jo et komfur. Og der blev fyret med træ og med brænde. Så altså, når vi hørte lige før her, Sten snakker om ressourcer og sådan noget, så er det altså den korte periode, kan man sige, at vi virkelig er kommet op i ressourceforbruget. Jeg ved godt, at vi gravede tørv også. Så det tog vi jo sådan set af grundlaget for at gøre det. Men anvendelse af det, kan I se det hernede? Det er en gryde, der står på tre sten. Det er stadigvæk måske 70-80% af alle i Afrika, det gør det på den måde. Hvis man bare alene laver sådan en, og det er en håndformet ler ind, som faktisk besluttet. Jeg tror ikke, der er en gruppe nede, der ikke har besluttet, det skal de have. Alle familier skal have sådan en. Så er en reduktion på næsten 70% af brændselsforbruget, vil gøre det der. Det er sådan en simple ting, som tilsyneladende kun sker i det øjeblik, man går sammen i en gruppe. Igen, vi skal tilbage til Sten Hildebrand, det han snakker om igen, at du kan gøre en utrolig masse alene ved et øjeblik, du går sammen i en gruppe. I et øjeblik, du begynder at arbejde sammen og siger, at din hjerne, den er altså social. Så har vi den sociale kapital, og man kan sige, det,
inden for 2 år er det faktisk sket det, at de der medlemmer der, de er gået sammen, og så går de faktisk ud over deres egen gruppe og arbejder sammen med andre, og sikrer, at der kommer bedre vandforsyning i området. De laver bedre hygiejne. De vedligeholder veje. Jeg snakker før om veje, som er et kæmpe problem dernede. Mange af grupperne har vedtaget en regel om, at de skal tage hånd om forældreløse. Så forældreløse børn bliver integreret som en del i deres gruppe. Og ældre også. Altså begge dele, både ældre og forældreløse børn. Og så er de nu også, og det er jo sådan noget, det vi håber på, fordi det en af tingene i det arbejde her er jo også at styrke dem selv, at styrke dem som personer, så de begynder at udtrykke sig. Så de også begynder at udtrykke sig i det politiske system. Fordi det er så afgørende, at de enkelte begynder at være med i den politiske system. Og nu kan vi sige omkring vandforsyning, når jeg satte sådan en lille element herind. Altså rigtig mange grupper, de sagde, at alle skal have det var ikke sædvanligt, at alle havde et toilet. Men så skulle alle have sådan et. Men de skulle ikke nok med det. De skulle have en vanddunk, der hang udenfor, og et sæbe ved siden af, så de kunne vaske hænder, når de var på toilet. Det kom altså også ud af. Så det var sådan nogle sociale funktioner. Og så vil jeg egentlig sige, at ikke fordi at kvinder er egentlig stærke i Uganda, men jeg vil sige, at det har styrket kvinder rigtig meget, at de nu alle sammen skal udtrykke sig i grupper. At de får simpelthen lært at komme op med deres meninger og deres udtryk i grupperne dernede. Og det har virkelig i en ekstrem grad styrke. Hende der hun er ikke engelsktalende, så jeg har ikke snakket meget med hende, men hun er simpelthen ekstremt velorganiseret og styrer simpelthen både deres sparekasse dernede med hård hånd og deres afsætninger og sådan noget. Og det kører simpelthen. Og det har været rigtig spændende. Der kom øget indkomst, og specielt den der sidste del dernede, oprettelse af egen sparekasse, er en binding. Altså, man kan egentlig sammenligne det lidt med nu her, den her slåskamp, vi i øjeblikket har med at redde Grækenland. Ikke? Det er virkelig vigtigt, at vi redder Grækenland nu, ikke også? Fordi ellers så synes vi, systemet det falder sammen. Det vil sige, at vi har en social kapital sammen, men vi har i hvert fald en funktion af at sige, at vi har opbygget et system, vi skal prøve at sikre. Det, at man bygger sådan noget op der og laver sådan noget som fælles, det er, jeg vil sige, det virker som om, at det er det, der holder, nej, ikke alene holder sammen, men holder en stor styrke sammen i det nu her. Da jeg boede dernede for 10 år siden, der spurgte jeg en lokal sognerådsformand. De har faktisk små sognerråd på en 220-30 familier. Efter. Hvorfor stifter I ikke sådan en sparekasse? Fordi det er alt de problemer. I har samtidig har I penge, og samtidig har I ikke penge. Så jeg kan du ikke bare finde 3 personer, så kan I begynde for jer 3. Du, bare 2 mere, du tror på. Ja, nej, kan ikke. Efter sådan sidde og tænke på i et kvarter. Så jeg kan ikke finde 2 mere, jeg har fuld tillid til. Hvad er der sket i de der 25 grupper, der alle sammen har oprettet det? Altså de har fået tillid til hinanden. Ja, så vil jeg egentlig bare slutte af nu med at sige, at nu er produktionen kommet op. Jeg gætter på, at dem, der vil fortælle det nu her, de vil prale af, at da de startede for 2 år siden, der var den kun halvt så stor. Nu er den blevet dobbelt så stor, den banan her. Og det er jo frygteligt nogen. De er ved at lave den så stor, de vejer 100 kilo. Så de er jo ikke til at bære rundt på. Så jeg vil slutte af med den her næste generation, som altid står og kigger, når vi holder møde, og så bliver de bliver sendt ud, fordi de kan ikke være med til at holde møde. Men de er utrolig interesserede, og dem er der altså mange af. Så en af tingene, det er egentlig, at vi synes, at vi har fået så meget ud af det her i samarbejde med den økologiske forening, at vi nu, den næste fase bliver, at vi er ved at planlægge, at de vil brede det ud til alle deres. Det her, det vil være et pilotprojekt, pilotprogram, at nu skal det bredes ud til alle deres. Og nu skal bare høre, de har 1 million medlemmer i deres økologiske forening i Uganda. Så det er jo ikke dårligt. Så det bliver den næste fase, som nu skal i gang. Ja tak, det var det. Også. Jo, det er fint. Hvordan har I fundet
og gå ned og lave det projekt. Så er det Dansk Kulturforening, der er gået ind? Så nej, det er altså vi arbejder med alle de her fine ansøgninger, og så får vi nu Danida-midler. Det er Danida-midler, det her. Men jeg vil nok sige, at det projekt, jeg snakker om nu her, der søgte vi for lidt penge, men vi fik det igennem alligevel, så det var meget lidt. Men det er Danida-midler. Ja. Ja, laver I lignende uden for Uganda også, eller er I for meget fokuseret på at prøve at lave en model der? Og så vi er tre, der har startet det her. Mette Wars, som arbejder her, og så min kone og mig. Men to er nu i Tanzania nu i øjeblikket. Fordi Tanzania, Kenya og Uganda, man kan sige på den måde, at vi har vedtaget, at vi gerne vil arbejde med Østafrika nu. Og det betyder, at de østafrikanske lande, som er med og som er interesseret. Og det er stadigvæk sådan, at det er ikke noget med, vi vil ikke komme og sige, hvad skal I gøre. Men vi vil have den økologiske forening komme og spørge efter og se, at der er noget. Og så kan vi finde ud af, om det er noget, vi synes, vi vil arbejde med i. Så det er på den måde, det gør nu her. Men Tanzania bliver helt sikkert noget, og Kenya er også på vej. Lidt i den samme retning, men så skal igen, den skal så tilpasses til de enkelte lande. Vi ved ikke, om det skal gøres helt på samme måde som her. Men det er vi. Ja. Først og fremmest stort hus. Fantastisk arbejde, virkelig igangsat. Du sagde lige om, at donorer er frø, og kan du komme lidt mere ind på det? Hvem er de donorer? Det er jo alle mulige Verdensbanken, og det er jo også Røde Kors, og det er jo også noget, der er indsamling her, ikke også, og få lov at give en ged, hvor de får alt for mange geder ind, når det kommer til stykket, og sådan nogle forskellige ting. Altså men man kan sige, det kan jo være fint nok at komme med noget, men problemet er, at hvis man lærer, hvis ikke jeg gemmer på det, så får jeg alligevel noget. Så får man ingen udvikling, ingen planlægning i det, og det er den jeg er ked af. Men det er alle mulige, der giver ud. Altså, vi kan sige, at vi har som princip, at der bliver ikke givet, der er ikke, det er viden, det er vidensdeling, det er vidensdeling, der foregår på. Men der er ikke noget som helst ellers, der kommer ud i det. Og det har vi nogle dilemmaer med, fordi vi har bare i det område, vi er herude, der er der jo måske 10-15 forskellige udenlandske donorer, som er det, og de kommer jo så. Og bryder ind, kan man sige, og pludselig så vil de gerne give noget. Ikke også? Og det er vi imod. Det er mere fisk og fiskestang, ikke det slåser vi lidt med, ikke også, som alle. Ja, jeg synes, det er også en fantastisk beretning og fine billeder. Du starter med at sige, at i det bjergeområde, der forlod folk bjergene og terrasserne og gik ned i byerne. Jeg kunne tænke mig, at det var et ret stort område, og der manglede land til dyrkning dernede. Er der en interesse om at etablere noget dyrkning på de der terrasser? Det ser man mange gange, at det kommer man i gang med, fordi der er så stor nød for mange. Altså nu er det, man kan sige, det er sådan, altså det er ikke fordi, jeg kender ikke alle de statistiske tal omkring jord, men jeg er ikke en af dem, der er bekymret for mangel på jord. Altså nu har jeg været igennem en hel del, for Asien, ja, for Asien bliver der virkelig mangel på jord, men for resten af verden, altså for Afrika, Uganda udnytter 20% af sin landbrugsjord. Det vil sige, de har sådan set en mulighed, også uden at gå op i bjergene. Altså også uden at gå op på den måde der. Så der er ingen problemer i det. Og så vil jeg sige en anden ting, det er også, at når I kan se bare egentlig bare sådan en lille ændring, som måske er en stor ændring, der er foregået her, så øger de udbytterne på de her 50 til næsten 100%. Og det er uden at få en bedre, en forbedret usæd. Altså jeg vil sige, hvis de fik en forbedret usæd, så kunne de fordoble den en gang mere. Og det er så det næste, der kommer et øjeblik, de begynder at samarbejde, så begynder de også at opbevare deres sæd og passe på det, og måske begynde at sortere det, ligesom vi andre begynder at sortere det på et eller andet tidspunkt. Og så får vi pludselig et større udbytte igen. Så altså, udbyttestigningerne er altså markant og kan blive markant store. Jeg vil sige, jeg kan huske, da min kone og mig, vi boede i Uganda, at vi sagde, hvis nu vi sådan har været 30 år yngre eller noget i den stil der,
så kunne man kunne virkelig tjene penge på at være landmand i Uganda. Fordi priserne er desværre ikke lave. Det burde de sådan set være, fordi det er mulighed for at gøre det. Men der er meget landbrugsjord dernede. Det er der også i andre afrikanske lande. Uganda er nok et af de bedst stillede landbrugsmæssigt set i Afrika, tror jeg. Fordi de får godt med vand, de er rimelig med vand, de er ikke så kuperet, som de har andre steder. Og så ligger de deroppe i det der 1200-1600 meters højde, som gør, at temperaturen den meget sjældent er for høj. Det er det spil. Du havde. Jeg så også en fantastisk og rigtig livsbekræftende historie eller fortælling. Jeg lever overrasket over, hvor lidt modstand vi til tidligere møder. Det var en ting, og sådan en anden, altså at lokalbefolkningen, at de rigtig gerne vil, og ja. der er ikke mange, der sætter sig ned og siger, at vi skal gøre, som det er gjort. Ja. Men du hører det. Og den ting, det er de der, når man siger udlandsbistand, så er der nogle gange nogle økonomer, der går ud og siger, at makroøkonomisk, så kan man ikke lige sætte projektet ind på noget, som er lidt skidt tid, og hvad er der? Hvad er det, for du sætter ned? Jamen jeg tror, altså jeg vil også sige, at jeg har prøvet på at følge med her. Jeg har arbejdet med det nu snart i 15 år eller sådan noget. Og der er altså også mange ting, kan man sige, som ikke giver en udvikling. Det er derfor vores indgang har sådan set været, at hvis ikke de selv vil det, kan man sige, så ser jeg ikke noget formål, fordi så er der ikke noget. Altså man kan sige, en af de ting, der skal gå igennem i det her, det er ejerskab. Altså du skal virkelig have ejerskab til det her. Og jeg kan godt se, når nu du snakker også om, vi kan godt se, at der nu efter 2,5 år begynder de at overveje, hvordan de laver den stabil, den måde at arbejde sammen på. For der begynder at komme sådan nogle små krakker, hister her, hvor vi heller ikke tror på, at man skal fortsætte for eksempel i en gruppe igennem årevis. Men man skal muligvis skifte gruppe, fordi man får andre interesser, man gerne vil arbejde med. Og så skal man på den måde altså bevare gruppen med en interessegruppe. Altså hvis nu for eksempel nogen siger, okay, nu vil vi altså gerne satse på et eller andet, lad os sige på majs eller sådan noget, eller på andre afgrøder. Og så arbejder man fokuseret. I øjeblikket arbejder de fokuseret på hele bedriften. Og det er muligt på et eller andet tidspunkt, eller det er sandsynligt, så skal de ændre på det for at blive ved med at skabe interessen for det. Det tror jeg på, det skal til for at kunne gøre det. Fordi der er nogle, vi kan se sidste gang, jeg var nede her i marts, i anden forbindelse, så besøgte jeg nogle af dem. Og der er altså lidt, der er ved at være noget der ved de ældste grupper der, som kræver en fornyelse. Men det kører også i Danmark inden for landbrugskreds, specielt inden for økologisk landbrugskreds. Og de skal, hvis ikke de fornyer sig her, så går det også i stykker. Men det har den samme funktion. Jeg vil sige, der er nogle landmænd, nu bare som et lille eksempel, der er nogle landmænd, der besluttede, at de gerne vil reducere deres forbrug af antibiotika i deres kvægbesætninger. På et halvt år har vi arbejdet på den måde. Og konsulenter har været ude og fortalt dem det 10.000 gange, hvordan de skulle gøre det. På et halvt år halverer de deres forbrug af antibiotika, og det fortsætter med at gå ned. Ergo, metoden viser sig som funktionsstykke. Man skal bare sørge for at få den tilpasset. Og jeg er jo en af dem, der tror på, at den kan bruges inden for alle mulige andre områder. Og i øjeblikket prøver man i en økologisk forening nu, også inden for små forretningsområder, at gøre det samme. En ting, som er vigtigt, det er, at man skal være åben i det samarbejde. Hvis ikke man er fuldstændig åben i samarbejde med de andre, så får man for lidt ud af det, og gruppen får alt for lidt ud af det. Så det kræver også, at man er virkelig, virkelig tør åbne sig op. Og jeg ved, at i England har engelske landmænd også startet med at gøre det på samme måde som i Danmark. Men de får ikke det samme ud af det, fordi de ikke er så åbne som de danske landmænd er. Så der ligger altså også sådan nogle ting der, som man skal finde ud af efterhånden. Så tror jeg, vi vil sige tusind tak. Ja. Ja. Ja.